Så er det endelig tid til at få fikset det her fis her. Det her, det er jo et stort rod. Det er virkelig elendigt. Så det burde jeg jo kunne få gjort noget mere ved det her. Få fikset lidt bedre. Så det får vi jo at se. Skal jeg blande det her kabel? Det er til motherboardet. Det kunne godt komme ind og sidde herinde blandt ved og sådan noget der. Det vil virkelig, virkelig clear plads på motherboard til det hele. At få det ind her i stedet for og sådan noget der. Altså noget som det her, det ligger og flyver. Og den her harddisk hernede sidder på med den her kæmpe store. Det er upraktisk. Må vi se, hvad jeg kan gøre. Anyway, lad mig gå i gang. Og det har jeg ikke tænkt mig at optage, for det bliver nok langt. Så det vil jeg da sige, det er en rimelig meget mission complete det her. Som du ser, det er næsten alle kabler ligger derinde nu. Det hele motherboard kabler blev nærmest vendt rundt. Hvordan det ligger, det ligger nu inde der. Alt det her ned og bliver lidt pænere. Det er lidt svært at gøre pænt, på grund af grafikkortet er så stort, som det er jo. Så det fylder jo. Fuck, der er stået. Ja. Det er noget som, de der strømkabler går fint rundt nu. Så det er fint splittet det også. Ja. Generelt synes jeg, det er blevet meget, meget pænere nu, end det var førhen. Og det mere, nu kan jeg endelig måske få proppet min, eller få proppet siden på til computeren en gang til. Det siger jo noget, hvor støde det bliver, når du ikke har siden på din computer. Måske var det dumt med det at puse ned i den. Måske skulle jeg hellere have støvsugt den. Det er bare lidt sent lige nu, da de er nogen, der sover. Ja. Det er sådan set det. Så jeg tror, jeg vil prøve at sætte forsiden på igen. Og starte, og forhåbentlig så har jeg ikke fucket noget op. Det er faktisk en rimelig stor køler, jeg har egentlig på den der. Fordi det er jo ikke standard Intel-køler. Hvis du er en standard Intel-køler, så har jeg haft sådan en køler på den her størrelse her. Den her, den er jo mindst 3 gange så stor, så det er faktisk en okay køler, jeg har på den. Ja, og alle kablerne sådan noget ligger som skal. Der er ikke noget, der sidder korslutter eller andet. Næh, det er der ikke. Den sidder på... Den sidder også fint. Jeg kunne se, min harddisk sidder forkert på eller sådan noget. Nå, min ram. Den kom jeg til at ramme. Hold kæft, mand. Så skal jeg vide, at der er en eller anden, der kommer til at lave en joke. Åh, oh, du ramte din ram. Og så sidder jeg der og synes, det er sjovt, ikke? Fuck, jeg skal ikke sidde og puste på det her. Ja, lige igen, så kan jeg lige gentage, hvad jeg har i computeren nu. Men så det skulle interessere. Der er en Q66600 under den der. Men det er en G0 stepping. Det er sådan den der, du kan overclock. Helt vildt sindssygt nice. Vi har 4 GB. Oh my god. Prøv at se her. Jeg har aldrig nogensinde kunnet gøre det her. Fordi nu sidder den der kæmpe store kabel ikke i vejen længere. Det er Corsair XMS3'er. Det er dem, hvor mange vi har sådan her på. Det er 1333 MHz. Som jeg valgte at overclocke til 1337 MHz. Hvilket er nede, du skal faktisk overclocke, for min motherboard understøder slet ikke 1337 MHz. Den kommer kun op på de 1087 eller 86 eller sådan noget. Det er et mærkeligt nummer. Jeg har altid det med at sidde og ramme forkert i. Her har vi en terabyte harddisk. Det er en
Hvad nu det hedder, det er en, jeg tror, mine var en Samsung Samsung Spin Point F1 eller noget. F3 eller sådan noget. Det er i hvert fald de nyeste, nogle af de nyere 1 TB modeller. De har kun to plader, så de er rimelig nice. Har vi en gammel 250 GB harddisk, jeg har den gamle stadigvæk til at ligge op på mit skab. Og jeg har den gamle 250 til at ligge den, var i sådan her, ikke særlig god stand. Mit GTX 260 Core 216. Det er jo rimelig awesome grafikkort. Nice, jeg kan rimelig godt lide, at den har så store køler, som den har. Så den har jeg aldrig nogensinde haft problemer med, at den bliver for varm. Som havde mit gamle grafikkort, hvis køler faktisk døde, fordi at metalpladen, der lå på, bøjet på grund af varmen. Så den fuckede helt op til sidst. Jeg fik godt nok repareret, og en eller anden mærkelig årsag, kunne jeg lige pludselig sælge 600 kroner til en eller anden random sådan en weekend der. Lige pludselig, så kom der bare en, der spurgte om et grafikkort, jeg satte på Google gratis, og okay, fedt, men det var sådan nede, så sad en weekend uden grafikkort. Det levede jeg så med, så fik jeg det her. Det levede rigtig nice. Jeg ved ikke, hvad der er mere at nævne. Ja, DVD, brand og drev, standard. Så tror jeg ikke rigtig meget at nævne. Er det jo for chat? Forsiden på, igen, det er lang tid siden, der har siddet en forside på den der computer. Og så få testet og se, om det virker, som det skal. Ja. Så prøv lige at hente den. Det er jo sådan en, der har sådan en sugedem, så det er sådan meningen, at du ligesom kan få luft direkte ned til processoren udefra. Den virker faktisk rimelig nice. Jeg har før haft, hvor faktisk de har kunne se, at det samlet støv lige her. Så det er jo et tegn på, at det virker. Hvordan kan vi have sådan et båd der? Hun er for langt ude. Skærmen sådan, den kunne lige slutte rundt om. Det er ikke for langt ude. Så sådan der. Jeg vil lige se, om jeg kan finde min skruer, der er til den. Jeg går lige her skruerne i en tic-tac-æske. Jeg har godt nok ikke lige de der skruer der er specielt til den her kasse. Sådan nogle, de er sådan nogle skruer, du kan skrue med fingrene. Den ved jeg sgu ikke lige, hvor jeg har gjort af, så jeg må nøjes med sådan en normal skrue her. Egentlig ikke så vigtigt, for jeg plejer godt at kunne lide, at jeg kan tage bagsiden af. Og så finder jeg lige en ting. Det er kabel her om bagved. Det her. Det er til at sætte mit USB-strømsbarsk ind til. Den sad ikke. Havde ikke sat fast nu. Den har altid et problem, fordi du kunne trække den ud. Og det med, at den sidder faktisk rimelig løst indvendigt på en Molex-forbinder. Altså forbindelse. Til 5 volt, for at kunne aktivere min strømsparskinde, når computeren kører. Fordi ellers så har det her, ligesom mange andre nye motherboards, altid strøm på USB. Og det mere, der har du ligesom et problem, fordi så virker strømsparskinden jo ikke til en skid. Så er den her fast med sådan en strips, og hey ho for strips, dem har jeg brugt en del af til det her. Nu skal vi se, så klik, så vil vi bare sætte base tilbage og prøve at se, om det faktisk skal køre. Det tager jeg godt lang tid at optage, og nej, jeg har nogen idé om det.
selvfølgelig givet et enkelt kabel ikke gå i. Det er så typisk. Så er der alle mine ting videre. Ah, hvad fanden var det, jeg lige tabte der? Der er lige røg. Ah, så netværkskabel er lige dykket ned. Så skal jeg til at fiske det op igen. Jeg hader kabler, der falder ned. Well, der er i hvert fald strøm i USB-kablerne, kan du se. Prøv. Det er normalt, bare roligt. Det gør den altid. Hvad fanden er det, der om der? Ingenting. Ja, den virker fint. Den er blevet mere silent, måske. Så ikke den larmer nær så meget, som den plejer. Det er selvfølgelig også, fordi den lige er startet op. Så der er placebo. I know. Placebo and bitch. Fuck, hvor fanden. Åh, oh, ja. Yeah. Det er egentlig tænder, det her sted nede touchscreen er dødt. Helt lige, hvorfor? Men jeg gider næsten ikke til, at jeg har jo garanti på det, men jeg gider næsten ikke til at undvære den her, i forhold til den der, i et par uger eller sådan noget. Det mere touchscreen-delen er ikke noget, der er så vigtigt for mig. Det er egentlig mest bare en, ja, lidt blære, whatever, den her del, du ser lige hernede, der reagerer den ikke. Jeg opdrager gerne fint. Nå, anyway, tak for så med. Og jeg vil meget anbefale, at du køber mit nye spil på App Store, Runner Gunner. Jeg har lavet video om det, og det er ude på App Store lige nu. Og du kan få det til 6 kroner. Er det mere? Pengene går også til mig, og jeg har også allerede planlagt nye opdateringer til det. Jeg har allerede en opdatering, jeg faktisk har planlagt, jeg vil lave i juleferien. Og det kommer en ny game mode med, og sådan noget, så der, det er ikke bare sådan, jeg har tænkt mig at bare abandon, altså bare smide folk væk. Så hvis I køber spillet, så kan jeg også forvente, at jeg giver nogle opdateringer til det. Så gælder det ekstra. Men selvfølgelig, alt efter mange, der køber det, jo mere giver jeg. Hvis der kun er 50 køber, så ved ikke, hvor mange opdateringer jeg laver dem, hvis der ikke. Men selvfølgelig håber jeg, at der kommer flere med tiden. Som man kan se på tastaturet, de her knapper, de er væk. Lige nu sidder der min page up end, og den der knap, de har sådan lidt plads. Fordi de her knapper her, den kom jeg til. Jeg sad og pillede dem af, så de knækkede. Det er nemlig, der holder dem fast. Hvis jeg sætter dem her ned i. Så falder de af. Så de vil det løse nu. Log ind med Facebook. Hvor mange bruger, at jeg egentlig bruger det der? Det er så praktisk, synes jeg. Så fordi nu har jeg faktisk en rimelig syg kode på min Facebook, så. Anyway. Tak fordi I så med. Comment. Like, subscribe og husk at tjekke Runner Gunner ud. Jeg vil være meget glad, hvis I køber det. Det behøves ikke, men hvis I gør det, så please læg 5 stjerner eller whatever på det. Det hjælper mig en del,
Fordi jeg vil jo gerne, jeg håber jo ligesom lidt, at det kommer lidt højere op på App Store, så jeg faktisk kommer til at tjene en lille smule på det. I forhold til, hvad jeg gør lige nu, jeg tror ikke, jeg kommer til at tjene ret meget. Jeg ved så ikke endnu, for jeg ved først i morgen, hvor mange der har købt det her i dag. Men det bliver spændende at se. Tak så meget. Og ja, jeg kan udgive videoer på over 15 minutter, fordi YouTube giver mig lov til det.